Hej og velkommen til Hattrick. I dag har vi besøg af den unge forsvarsspiller Simon Graves. Velkommen til dig, Simon. Mange tak. Det er dejligt, du lige gider at tage dig tid til at være med her. Jamen, jeg er glad for, at jeg måtte være med. Okay, det er godt. Simon, vi sidder jo her og optager i dag mandag den 1. marts. Og det betyder jo, at det var i går, I spillede den meget dramatiske kamp på Fyn. Ja. Det bliver vi nødt til lige at skal runde lidt, inden vi går videre med selve interviewet. Jeg tænker, der er nok mange ligesom mig, der tænker lidt på, hvordan det går med Marksen og Kamara. Det så især med Marksen, så det noget dramatisk ud. Kan du give en statusopdatering på det? Ja, det kan jeg da godt. Så godt jeg nu kan. Men ja, der var jo Lauritsen og Kamara, som er to af de skader, vi fik over, som er muskelskader. Ja. Som nok er ude i et stykke tid. Kommer lige an på alvorligheden af skaderne. Men de er i hvert fald ude i nogle uger, og dem kommer vi nok til at mangle her i et stykke tid. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid helt. Men Erik, selvom du siger det så dramatisk ud, så tror jeg faktisk, han er slået ved heldig fra det. Jeg har i hvert fald hørt nogen snakke om, at der ikke var noget nogle alvorlige skader, hverken på ryggen eller nogle af organerne eller noget, som er lidt frygtet. Ja. Så jeg ved ikke, om han er i spil allerede til torsdag igen. Det tør jeg ikke at sige noget om, men jeg tror ikke, vi skal være bange for, at han er ude til de vigtige kampe, der kommer her inden for kort tid. Okay. Men hvad, altså, i sådan en kamp der, hvor der jo i princippet har samlet sig så meget modgang, man næsten kan forestille sig i én kamp. Altså, hvordan navigerer I det inde på banen? Ja, men selvfølgelig er det aldrig godt for et hold, når man mister to af sine vigtigste spillere. Og det kunne jeg også godt mærke i går i kampen der, især efter Marksen, han røg ud der i slutningen af første halvleg, hvor der kommer noget usikkerhed, og det er der heller ikke noget at sige til, når man mister to vigtige spillere inde i midteraksen. Så kommer der noget usikkerhed, og det kan man måske også godt, ja, det kan man kan fornemme det på tv, men man kan fornemme det pres, som de ligesom får lagt på os, og vi får svært ved at holde fast i bolden og få den klidet ordentligt, som så også ender ud i det 1-1 mål, de får inden pausen, som selvfølgelig er lidt uheldigt, fordi der er det godt lige at komme til pause med en 1-0-føring, og så lige få ro på det. Ja, lige at få vendt nogle ting i pausen, og få stabiliseret det lidt. Hvordan var jeres fornemmelse på banen? Fordi altså, at se på skærmen, altså, så er der jo ikke frispark til OB i den situation der, hvor de jo så efterfølgende scorer. Jamen, jeg synes heller ikke, det lignede et frispark, men jeg synes også, der var en del kendelser i kampen, som gik OB's vej. Jeg ved ikke, om det var på grund af hjemmebanen eller hvad, men der var i hvert fald en del, også med Tosins aflevering ud til Bjørn, eller hvem det er derude, hvor de andre så får frispark og gul kort til Tosin, selvom han var egentlig bare spiller bolden, og ham der, han kommer kluntet ind i den på en eller anden måde. Ja. Det samme med Marksen, ja, altså, han hopper op og går på bolden, og så Djibali, han går på ham, og så, ja, Erik, han beskytter selvfølgelig sig selv med albuen, og så kan det måske godt ligne, at han rammer, at albuen rammer Djibali, selvom jeg ikke engang ved, om han gør. Og OB-spilleren markerer selvfølgelig helt vildt, og så ved jeg, om dommeren han bliver påvirket af det, og så mener han lige pludselig, at OB de skal have frispark på den. Det var også oplevelsen hjemmefra. Altså, der var mange af de her kendelser, hvor man egentlig var i tvivl om, hvorfor der blev dømt, som der blev dømt. Ja. Den der oplevelse. Ja? Jamen, jeg synes også, der var men det synes jeg også generelt der mod OB, at de får, at de er gode til at spille på kendelserne, lad mig sige det sådan. Altså, at når de bliver rørt, så kan de godt finde på at give dem lidt ekstra, og så når det er den anden vej, så kan de finde på at brokse en del. Ja, okay. Men hvordan tøjler man de der frustrationer? Altså, jeg kunne da forestille mig, at man bliver lige så irriteret på banen egentlig, som man gør, når man sidder i sofaen og kigger på det. Jamen det gør man helt sikkert, altså, det er selvfølgelig utrolig svært, men det er også noget, man skal prøve at lade med at gå på en, altså, fordi det kan få en udfatning, og
Det synes jeg ikke, det gjorde i går, men jeg synes, der var nogle tendenser til, at vi fokuserede lidt for meget på dommeren i forhold til, hvad egentlig jeg synes er sund for vores hold. Selvom det ikke blev et problem, men ja, det var lige på grænsen på nogle kendelser. Ja, okay. Og det gik jo så desværre, som det gik med et etmåls nederlag. Det betyder jo også, at den her kamp om at komme i top 6, altså det ender med at blive et decideret hundeslagsmål. Der er mange hold, der byder sig til, og det bliver tæt her til sidst. Hvordan, nu er du jo stadigvæk en forholdsvis ung spiller, og også sådan forholdsvis ny startopstilling, altså fast. Hvordan bearbejder du, hvad skal man sige, hvordan er din tilgang til de her kampe, så du undgår alt for meget nervøsitet? Det eneste, jeg tænker, det er egentlig bare, at vi tager én kamp ad gangen. Og selvom selvfølgelig, at der er en masse pres for medierne og fansene og sådan noget med, at vi skal hen i top 6, så prøver vi jo stadigvæk at kigge på det som om, at det er som en lille belønning for os, hvis vi kommer i top 6. Så vi kigger på det som noget, vi kan vinde, og ikke som noget, vi kan tabe. Ja. Okay. Og vi snakker også lidt om det i dag, at hvis vi havde taget det her udgangspunkt, hvis vi havde fået det her udgangspunkt at vide inden sæsonstarten, så havde vi da også, altså, så havde vi uden tvivl taget det, hvis vi havde haft det udgangspunkt. Så det handler selvfølgelig om at kigge på det på den positive måde, og ikke have det der hele tiden i baghovedet med, at hvis nu vi taber, og alt det, vi kan miste ved at tabe næste kamp. Men jeg tænker, altså det er jo næsten en præstation i sig selv, det her med at følge det mantra, der hedder én kamp ad gangen. Altså ja. I den her periode på de næste 3 uger, ikke, der kommer 5 kampe, altså de kommer i nakken af hinanden. Ja. Og det er jo en af vigtige kampe, ikke også? Altså det er en pokalkampagne, ja. Og det er opgør omkring det her top 6-spil. Altså hvordan, altså er det noget, I får noget hjælp til i forstår mig ret, er det noget, I der er i tale sat i klubben? Altså det her med at få de der tanker på plads og navigere i det? Ja, altså jeg synes, det er i hvert fald en del, vi har snakket om her på det sidste. Og også den uge her, vi havde for lidt tid siden, hvor vi også havde 3 kampe med, at nu skal vi bare tage en kamp i gangen, og ikke allerede tænke på den vigtige kamp, vi havde i Aalborg der om søndag. Men vi havde også en svær pokalkamp i Vejle, som vi også kunne have et resultat i. Så det er en del, vi snakker om, både til holdmøderne med trænerne, men også, altså, vi bruger også selv i spillertruppen at holde fokus på det, selvom det, jeg vil selvfølgelig lyve, hvis det ikke fylder en lille del i ens hoved, de kampe, der kommer, men størstedelen af fokusen ligger selvfølgelig på næste kamp. Simon, vi skal lige tale lidt om din tid i Randers FC indtil videre. Du kom jo til klubben tilbage i 2015 som U17-spiller. Hele det her skifte, hvordan kom det egentlig i stand i sin tid? Men nu skal jeg huske lidt tilbage. Ja, det er nogle år siden efterhånden. Det var en del år siden. Jeg tror egentlig bare, at det var nogle scouts på klubben, som havde været ude og kigge på mig. Nu der var en tendens med, at der var en del spillere på Holstebro. Så jeg tror, at de har følt sådan forholdsvis tit med i vores kampe. Og så tror jeg, så havde jeg en snak med Peter Elstrup også efterfølgende. Ligesom der, hvor de havde fundet ud af, at jeg måske havde lidt ekstra i forhold til nogle af de andre. Kunne måske lidt ekstra. Ja. Så ringede Peter til mine forældre. Og så kom jeg derover og trænede med nogle gange. For ligesom at se, hvordan det var, og havde også en overnatning på college, for ligesom at se, hvad det var, jeg kom ind til. Men det var jo stadigvæk forholdsvis tidligt. Mine forældre synes også, det var lidt tidligt første gang, der de tog kontakt, at jeg skulle ligesom flytte hjemmefra som 15-14 år, eller hvad jeg var dengang. Så der ventede vi faktisk lidt med at flytte, fordi mine forældre synes, det var lidt for tidligt. Og så gik der et halvt år, tror jeg egentlig, hvor vi ligesom lige så stille blev enige om, at nu var jeg faktisk ved at blive klar til det. Og nu havde vi ligesom indstillet på det, ja. At jeg skulle til Randers. Så som halvvejs, som første år som 17-spiller, skiftede jeg så over til Randers. Og det var skolegang og det hele, ikke også?
Jo, det var det. Det var hele muligheden. Ja, okay. Kan du prøve at beskrive lidt, hvordan hele det her koncept er skruet sammen i forhold til at være elitespiller i Randers FC, samtidig med, at man bor på college, og at man tager en uddannelse, en ungdomsuddannelse i Randers? Personligt synes jeg, altså det er mega fedt. Jeg var mega glad for at bo på college. Nu boede vi jo en del forholdet sammen over, og vi hyggede os gevaldigt. Altså, jeg så det lidt ligesom sådan en lille efterskole, kan man godt sige det. Altså, ja. Fordi vi ligesom, ja, boede ligesom man gør på en efterskole. Selvom vi selvfølgelig levede en seriøs livsstil stadigvæk. Men hele setupet med Randers FC og collegebygning og handelsskolen, som jeg gik på, i mest af min tid, jeg boede derovre, det synes jeg bare fungerede super, altså både med altså planlægningen og samarbejdet mellem de tre dele, og også geografien, altså vi havde ikke mere end 500 meter i skole, så det var nemt at både gå i skole og komme til træning, og det tror jeg helt klart har haft en altså, mega positiv effekt på den udvikling, jeg ligesom har taget i den tid, jeg har været hos Randers. Ja, okay. Altså, nu nævner du selv det her med, at det var jo sådan lidt i en tidlig alder at tage sådan et skifte her, hvor man skal flyve fra Reden. Hvilke overvejelser gjorde du der dengang? Jo, det var egentlig, jeg kan huske det fokus, jeg havde dengang, jeg var på den alder, det var egentlig bare, at for at jeg ligesom kunne fortsætte min udvikling og blive så god fodboldspiller som muligt, så skulle jeg ligesom op og spille med de bedste. Og det havde jeg ikke muligheden for i Holstebro. Der spillede vi jo, kunne vi spille i noget elite-række eller noget, hed det dengang. Og i Randers havde man de licenser, der skulle til for at spille i U17-ligaen. Og det var der, alle de gode spillere på omkring min alder var. Ja. Så det var egentlig bare det, jeg havde i tankerne, at det var den bedste måde at udvikle sig på, det er selvfølgelig at også spille mod de bedste i ens overgang, og måske også et år ældre. Men så du har egentlig været rimelig, hvad skal man sige, klar over, at du ville trække i den her retning ret tidligt? Ja, det har jeg egentlig altid sådan, ja, haft i tankerne, at ligesom op gennem 13, 14 og 15, at når jeg er kommet til U17, så vil jeg gerne prøve mig af på det højeste niveau, som så hedder U17-ligaen. Ja. Og jeg havde også en fætter, som tog til Randers. Han hedder Mark, som også spillede, været igennem hele setupet i Randers og sådan noget. Så jeg vidste egentlig godt, hvad det gik ud på. Ja. Så på den måde havde jeg også tænkt, når jeg var over at besøge ham og sådan noget på college, så egentlig tænkt, at det her, det kunne jeg godt se mig selv i. Det synes jeg faktisk var rigtig fedt. Simon, da du kom til Randers, der var du jo egentlig central midtbanespiller. Men ikke ret lang tid efter dit ophold i Randers startede, der blev du omskolet til central forsvarsspiller i stedet for. Ja, det var faktisk først som U19-spiller. Nå, så du havde været der i hele U17? Ja, jeg havde lige været der 2-3 år som central midtbanespiller. Ja, okay. Hvor det faktisk var først som anden års U19-spiller. Hvor jeg egentlig først sådan rigtig blev spurgt om det kunne være interessant for mig at komme ned i forsvaret. Ja. Og så selvfølgelig sagde jeg, at det her kunne jeg blive op at prøve, selvom jeg ikke lige havde forestillet mig, at det var en succes. Men så, ja, selvfølgelig var det lidt startvanskeligt og sådan noget, men det gik egentlig meget godt, og så tror jeg bare ligesom, at det blev, ja, at jeg blev altså med at spille der. Hvordan opstod ideen til det? Altså, hvorfor blev det en mulighed, det der? Jo, men det er egentlig en meget sjov historie, fordi Peter Elstrup, han sagde faktisk lige fra nogle af de første møder, vi har haft der med mine forældre, at han synes, at jeg skulle spille nede i midterforsvaret, ligesom min far, han har gjort. Ja. Jeg ved ikke helt, hvorfor han synes det, og jeg husker det også, som om jeg var en bitte splice, dengang jeg kom til Randers. Så jeg kunne ikke lige helt se, hvad han mente med det og sådan noget, men så det havde jeg ikke tænkt over, at det kunne være en god idé. Så fortsatte jeg egentlig bare med at være central midtbanespiller, og også på lidt venstre kant til tider. Og det gjorde jeg, ja, i en 2-3 år uden sådan at være en dominerende spiller, hvis jeg selv kunne sige det. Jeg vil sige, at jeg var en fin spiller, men jeg var ikke en af de bedste på hverken 17 eller 19 dengang, hvis jeg selv kunne sige det. Nej.
hvor jeg egentlig, så den gang, hvor jeg kom ned i midterforsvaret, synes jeg egentlig, at der jeg spillede bedre, og jeg viste også et større potentiale på en måde. Og jeg var selvfølgelig også vokset i højden, så jeg bedre passede dernede. Og ja, så endte det bare med at blive en succes. Men hvad har det været for nogle taktiske og tekniske færdigheder, du har skulle tilegne dig ved at lave det skifte der? Jamen, jeg har altid været en teknisk spiller. Også grundet min højde, da jeg var mindre, så var jeg meget lille spiller for til min jævnaldrende. Så jeg har altid været den der tekniske spiller. Jamen, jeg kan huske i starten, da jeg kom ned i forsvaret, var det, synes jeg egentlig, at det var vanvittigt smart tid, man havde på bolden. I forhold til op på midtbanen, altså det var oceaner af tid, og man kunne stå og varme den, uden der var nogen, der pressede ind. Så det var helt mærkeligt, at vi pludselig har masser af tid på bolden. Ja. Men jeg kan også huske, at jeg havde især de par første kampe, der havde jeg godt nok nogle defensive vanskeligheder og nogle placeringsevner, hvor jeg ikke havde nogen idé om, hvor jeg skulle placere mig henne. I hvert fald huske nogle træningskampe, hvor de bare fes om rundt om ørerne på mig, og den ene kom dribblende, og den anden stak afsted i dybden, og så videre. Så der var i hvert fald noget tilpasning med det defensive, og sådan noget med, at der lige pludselig også var et bagrum, man skulle forholde sig til. Ja, okay. Så det har været sådan nogle elementer, der har været, hvad skal man sige, den største udfordring for dig at tilegne dig, eller hvad? Ja, det synes jeg. Jeg synes, ja, som jeg også sagde lige før, det med bagrummet, og at man ligesom var sidste skanse på en måde, at hvis man lavede en fejl hernede, eller man lavede et boldtab, så kostede det, hvor det var noget andet op på midten. Så ja. Det var helt klart det defensive, som ligesom skulle på plads i starten, med at der lige pludselig kommer dybdeløb ned mod en. Det sker jo ikke så tit inde på midten af banen, og der er lige pludselig en, der er noget bag dig. Men jeg også med, hvad kan man sige, offside-linjen, og have styr på den, og have styr på sin backs, og også dem, der ligger foran. Der er bare nogle andre ting, det kræver, end at ligge op på den centrale midtbane, selvom positionerne ikke er så langt fra hinanden. Men har det været nogle fordele for dig, at du hvad skal man sige, naturligt har været en midtbanespiller? Har der været noget ved det, der har været en fordel? Ja, ja. Spillet med bolden har helt sikkert været en kæmpe fordel. Altså, ja. at jeg altid har været vant til at skulle spille under pres, og være hurtig på bolden. Og så komme ned i midterforsvaret, hvor du har hele spillet foran dig, og du har masser af tid på bolden, så det har helt klart givet mig et overskud med bolden, at jeg er vant til at ligesom være mere presset. Hvis det er Elstrup, der har presset på i den her, hvad skal man sige, ideen her, så har der vel også været en vis tålmodighed for trænerne i forhold til at støtte op om dig i starten. Jo, selvfølgelig har jeg det. Jeg husker min U19-træner, Per Sørensen, jeg havde på det tidspunkt. Han havde også altså, masser af tillid til mig. Og selvom jeg havde et par dårlige kampe, så skulle jeg heller ikke ud og sidde på bænken med det samme. Så det var også, det er også vigtigt som ungdomsspiller, at man har den tillid til trænerne. Selvfølgelig også som seniorspiller, men især som ungdomsspiller, at der er plads til at lave fejl stadigvæk, og man stadigvæk tror på det, selvom det måske ikke lige kører i perioder. Ja, okay. Det her med, at man også som forsvarsspiller, som du selv nævner, har hele spillet foran sig, og måske også derfor skal kommunikere rigtig meget. Har det faldet dig naturligt at sådan ligesom, hvad skal man sige, tage dirigentstokken i forhold til at få afstand mellem kæderne korrekt og alle de her ting? Jo, men det synes jeg. Jeg synes altid, på mit eget udgangspunkt, at jeg altid var god til at kommunikere ind på banen og hjælpe mine holdkammerater. Men jeg har også snakket med Thomas Berg og Berl om, at jeg godt kan snakke endnu mere. Og det kan jeg også helt sikkert. Især når man spiller dernede, er det jo næsten det sted, hvor man skal snakke mest, og man kan hjælpe med sine holdkammerater. Men jeg skal ligge på det punkt i forhold til at være verbal. Selvom jeg måske aldrig bliver den der højt råbende type, som Mark, som måske lidt mere er, så skal jeg stadigvæk snakke en masse. Hvordan træner man det, Simon? Altså, fordi jeg tænker jo, det er jo meget sådan noget, der ligger til den person, man er, og man er meget verbal. Altså, der skal jo et vis overskud til ind på banen, før man sådan ligesom også begynder at dele ud af sig selv på den måde der. Altså, ja. Hvordan øver du det?
Jo, men det er utroligt svært at træne, altså. Det, som du siger, så ligger det inden, så ligger det lidt til en, eller så gør det ikke. Men for mig handler det egentlig om bare at hele tiden altså holde fokus på det. Specielt i træningerne, hele tiden kommunikere med ens backs og ens central midtbane. Og ikke, selvom man måske lige har nogle udfald i en spil, så stadigvæk være kommunikativ over for sine medspillere, selvom det måske ikke lige kører. Og specielt også i modgang, hvis man møder det, både i kampe og til træninger, hvor man virkelig skal hive op i sig selv, og så blive med at kommunikere, selvom det måske ikke lige kører, som for eksempel i Odense i går. Ja. Ja, der kunne man forestille sig lige perioden der, efter al den tumult på holdet, der er vel, det er vel rigtig vigtigt, at de sørger for at virkelig afstemme med hinanden. Alt ja, jamen, det var det også. Og det var også noget, jeg havde fokus på i kampen i går. Især da Marksen gik ud, hvor jeg virkelig skulle have lige mere styr på organisationen. Og især i de perioder, hvor lige efter, hvor vi havde, hvor der var lidt panik på, så hvor man virkelig får råbt igennem og få arbejdet sig ud af den dårlige periode, vi kom ind i. Simon, vil du gå så vildt som til at sige, at hvis ikke du var blevet omskolet fra midtbane til forsvarsspiller, at du så var blevet tilbudt en fuldtidskontrakt i FC? Jamen, det tror jeg, du er helt ret i. Jeg havde egentlig også lidt selv opgivet egentlig og miste troen på, at jeg kunne få en fuldtidskontrakt dengang, der jeg var første år som 19-spiller, for jeg kunne godt se, at jeg stod ikke lige måske mellem de tre forreste i køen til at få en fuldtidskontrakt på holdet. Så jeg havde egentlig, jeg vil ikke sige, at jeg havde opgivet det, men jeg havde egentlig mistet sådan lidt troen på, at det var mig, de satte på at give en fuldtidskontrakt. Så jeg gik egentlig der i sommeren, hvor jeg blev omskolet, sådan lidt med tankerne om, at ja, nu havde jeg et år tilbage i Randers, og så skulle jeg finde på noget nyt derfra. Så det var, ja, det var noget af en omvæltning for mig, at det lige pludselig begyndte at gå så godt. Fordi inden det, så var jeg en middelmålig spiller på den centrale midtbane. Men altså, det må jo sige noget om din karakter, ikke også? At du så trækker det udviklingen i så positiv måde. Så det er flot, det er flot gået. Ja, tak. Tilbage i 2018, der fik du debut på førsteholdet. Og det her, det ved jeg jo, fordi at jeg kan læse på internettet. Jeg kunne ikke selv huske det. Men det var i en kamp mod AGF. Og det var faktisk den 11. april. Så det er snart 3 år siden. Mm. Du kom på banen i stedet for Sabah Lubjanica, kunne jeg læse mig til, og du får en 2-0, da du kom på banen. Det kan jeg godt huske. Ah, okay, fedt, fedt. Men siden dengang, Simon, så er det jo sådan gået, hvad skal man sige, slag i slag med at få mere og mere spilletid, som sæsonerne er gået. Ja. Her i foråret 21, jamen der kan man jo sige, at man er næsten stensikker på, at det er dig, der starter ved siden af Marks, inden holdopstillingen bliver offentliggjort. Så man er ved at kan tale om et regulært gennembrud for dig. Hvad har ændret sig for dig, siden at du står her nu? Jamen, at jeg kan holde mig skadesfri. Det er så kort, tror jeg egentlig godt, man kan sige det. Ja. Det er egentlig hele tiden det, der har været et problem for mig. I min tid på førsteholdet her, at jeg har gjort det godt, og har også fået nogle få kampe fra start, og så er jeg ligesom faldet ind i nogle skader igen. Og så skal jeg til at bygge det lidt op igen. Så jeg har egentlig formået nogenlunde at holde mig skadesfri her de sidste lidt over halvår. Og jeg tror egentlig det, der har gjort det, at jeg ligesom har fået det der kontinuerlige spilletid. Og egentlig fået lidt tillid for trænerne med, at nu skal jeg bevise mig, og hvis jeg ikke beviser mig, så kommer jeg måske ud og sidder igen. Så jeg har ikke rigtig følt det samme pres ved at endelig at komme ind og starte. Ja, men har du ændret noget i din træningsrytmer og sådan, så du har fået det her dejlige lange stræk uden tilbagefald i forhold til skader? Ja, det har jeg. Jeg har snakket lidt med en kostvejleder,
som har hjulpet mig med at få styr på, hvad der er godt at spise for mig, og hvad jeg skal holde mig fra. Ja. Hun har fået styr på, at jeg ikke spiser alle mulige slik og sodavand hele tiden. og så har jeg også begyndt at sove lidt mere. Ja. Har fokus på det. Og få lidt mere søvn, og ikke sidde ude til efter kl. 12 og sidde og spille computer. Og så egentlig bare generelt være mere professionel. Altså have en mere professionel tilgang til det, i stedet for den måske lidt mere loose tilgang, jeg havde i starten, hvor jeg godt lige kunne drikke en sodavand, og jeg godt lige kunne tage lidt slik, eller gå lidt senere i seng. Ja. Så jeg tror, at en blanding med, at jeg er blevet bedre til at sove, og passe på min, at få det rigtigt ind, ja. Så tror jeg også bare, at det, at jeg passer bedre på min krop, og er mere professionel i den form, har betydet, at jeg kan holde de skader væk. Ja, okay. Hvad har det betydet for dig og din tålmodighed sådan undervejs, at der har været de her bump på vejen? Ja, jeg tror ikke, det har haft så meget betydning for min tålmodighed, fordi jeg altid troede på, at jeg nok skulle bryde igennem på et tidspunkt. Men det har måske mere været frustrerende, at jeg ligesom altid har haft det der, nu har jeg jo haft nogle længerevarende skader, hvor jeg har siddet ude, hvor man virkelig skal hen og arbejde med det mentale, når man, ja. Når man arbejder op i fitnesscenteret i et halvt år, på grund af, at man har en fiberskade, og man ser på alle de andre, der spiller kampe og løber ud for at træne i det gode vejr. Så jeg tror mere, det har udviklet mig på det mentale plan, og ikke ligesom, det har ikke været et problem med min tålmodighed overhovedet, fordi jeg har haft den der tro på mig selv, at det nok skulle komme på et tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om, hvornår og hvor tidligt. Ja, okay. Har det haft nogen betydning for dig sådan, hvad skal man sige, dem du har spillet med undervejs? Altså, nu nævner du selv, at det havde også en betydning i går, for eksempel under kampen, at Marksen stryger ud og så videre, så videre. Og jeg kan forestille mig, i forhold til det her med at have lidt rutinerede kræfter og læne sig lidt opad, der er det vigtigt, at der er nogen af den slags, skal vi kalde dem personligheder, i truppen. Er det også sådan, du ser det? Ja, helt sikkert. Nu nævner du Marksen, og han er helt klart en, jeg kigger lidt på og ser, hvordan han gør tingene, og hvordan han opfører sig uden for banen, og hvordan han gør for ligesom at holde sin krop skadesfri. Men ja, jeg synes også, at det har hjulpet på mig, eller på mit spil, at have for eksempel Erik og Bjørn og nogle andre rutinerede kræfter omkring mig, fordi de kender gamet og ligesom hjælper mig ind. Så jeg måske ligesom kan lidt mere fokus på mig selv og på mit eget spil egentlig, på grund af, at jeg har 3-4 rutinerede spillere omkring mig, som måske alle sammen giver ud til andre og hjælper holdet på den måde. Så det tror jeg helt sikkert har været en vigtig faktor for, at jeg ligesom kan levere på det niveau, som jeg har gjort. Hvad vil du sige, du mest suger til dig? Er det det her med den mentale del af det, eller er det det her med at leve som en professionel fodboldspiller, altså at tage sig de skrue på de knapper, man kan for at opnå den bedste ydeevne. Er det sådan nogle ting, du lærer undervejs, eller hvad tænker du? Jamen, det synes jeg, du rammer meget godt med ligesom at kigge lidt på, hvordan de gør tingene. De har jo været en del af gamet i mange år, som jeg forhåbentlig også kommer til, men ligesom se, hvad de gør for at holde sig skarpe og holde sig fitte. Det er egentlig sådan det, jeg mest går og kigger lidt på, så jeg ser, om jeg kan få nogle få fif til, hvordan jeg også kan gøre tingene. Ja, okay. Men fornemmer du selv det her med, at der er ved at være det, man kunne kalde et gennembrud for dig? Ja, lidt. Altså nu, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke rigtig, om jeg er den rigtige til at vurdere, om jeg er ved at få mit gennembrud, men lidt. Altså jeg kan selvfølgelig godt mærke den der tillid for trænerne, og
jeg kan også, altså, man kan også godt se, at jeg har spillet en del kampe for start og sådan noget, men der kan også komme på et tidspunkt et formdyk på min side, hvor jeg måske igen skal ud og sidde lidt. Det er jo, det kan man jo ikke sige. Det er jo svært at sige. Men jo, jeg føler ligesom, at jeg for alvor er ved at bide mig fast nu. Ja. Hvordan altså det her med sådan at evaluere på præstationerne? Altså, er det noget, du gør med trænerne, eller har du en rådgiver, der hjælper dig med det, eller gør du bare selv det? Jamen, jeg har både min agent, som jeg snakker med en gang imellem om kampene, og så har jeg selvfølgelig også min far, som også mener, han ved en del om, en del om fodbold. Men ellers så evaluerer jeg bare mest med mig selv. Jeg plejer altid at se til kampen igennem, hvis ikke på dagen, men i hvert fald dagen efter. Ja. Og ligesom at se det hele igennem og holde og se på mine aktioner. Hvad jeg kan gøre bedre, og hvad jeg gjorde godt også, for den sags skyld. Ja. Så det er egentlig det, jeg bruger faktisk meget tid på at selv evaluere kampen. Okay, yes. Lige her slutteligt, Simon, så du forlængede jo i sommers kontrakten med Randers FC, så den nu udløber sommeren 2024. Er det ikke sådan, det er? Yes. Ja. Og det er jo en dejlig lang kontrakt at have, og kan give lidt ro på i forhold til at fokusere på, hvad det er, du skal. Mm. Hvad er dine egne ambitioner for dig og for klubben, som end også i den her kontraktperiode? Jo, selvfølgelig har man da nogle ambitioner personligt om at prøve sig af på endnu højere niveau. Det tror jeg, de fleste fodboldspillere går og drømmer om, at prøve sig af på så højt niveau som muligt. Så selvfølgelig drømmer jeg om at blive solgt en dag og prøve mig af i udlandet. Og det tror jeg, at også klubben går og håber på og drømmer om, at de kan fyre mig afsted for et godt millionbeløb. Så på den måde, at vi ligesom kan hjælpe hinanden videre og ligesom udvikle både mig som fodboldspiller, men også klubben, så at de kan få et endnu bedre hold og ligesom også vokse større i dansk fodbold. Men det er også det, man fornemmer, der sådan er strategien, ikke sandt? At man skal det her med egenudviklede spillere, der gerne skal kunne skydes af, at det ligesom er en del af strategien. Ja, nu har vi jo set både eller nu er det så ikke egne af alle sammen, men vi har både set Ries og Rømer og Bager på den sags skyld blive solgt skudt af sted for nogle millionbeløb. Ja. Så det tegner, jeg synes, det tegner godt for klubben, at de ligesom begynder at få solgt af spillere i stedet for, at man måske tidligere har set, at så går og smutter de afsted på en fri transfer, og så får klubben ikke rigtig nogen penge i kassen. Så jeg synes, at der begynder at tegne sig en god udvikling med, at klubben får penge for deres spillere og ligesom kan udvikle sig på den måde. Rent sportsligt, der har der også været, der har været forholdsvis ro på de seneste par sæsoner i Randers FC. Er det også noget, du mærker? Det her med, at der, det virker som om, man har en klar retning for, hvad man vil på banen, men også uden for banen. Jamen, jeg synes, der er kommet noget mere ro. Nu var jeg jo ikke lige helt med i den der i Madrid-sæsonen der for nogle år siden. Men jo, man fornemmer, at der er kommet noget mere ro på i klubben. Og på den måde er der også ro på, på hvad kan man sige, transfermarkedet og i spillertruppen i forhold til, at man ikke lige nødvendigvis behøver at sælge spillere eller købe spillere for og man skal overleve hver sæson. Ja. Så selvfølgelig er der en vis ro ved at ligge midt i rækken, men det skal jo ikke blive en sovepude for os, fordi vi vil jo gerne op i top 6 i den her sæson, og også gerne kravle længere op i rækken på sigt. Ja, det skal vi selvfølgelig have som mål, eller blive en fast del af top 6 i fremtiden. Ja, okay. Fedt. Er der en destination, der er sådan et ønskescenarie for dig? Altså vil du gerne til Premier League for eksempel, eller er det mere Serie A, eller hvor er vi henne? Jamen, selvfølgelig vil man gerne prøve Premier League. Det er jo den største liga, og der hvor ligesom er mest opmærksomhed. Men jeg
hvis jeg sådan skulle være mere realistisk og kigge på det og sådan noget, så min spillertype passer måske bedre ned til, ja, den spanske eller den italienske række, franske række, noget agtigt det, som måske ikke er lige så fysisk betonet som Premier League. Men fabrikdestination, det tror jeg, altså, jeg har ikke noget bestemt i tankerne, udover at, at prøve, ja, prøve at komme ud over grænserne. Men det er bare forhåbentlig et par år endnu, Simon, så vi kan nyde godt af dine kvaliteter i Randers FC. Ja. Godt. Vi skal slutte af nu. Jeg vil ønske dig pøj pøj med det hele. Og ønske klubben pøj pøj med de næste 3 uger her. Der er mange svar, vi får i løbet af de næste, ja, bare 14 dage. Ja, så, det bliver spændende. Vi krydser alt, hvad vi kan. Yes. Det var alt for nu i Hattrick. Jeg håber, I ser med igen næste gang, når vi har en ny spiller på besøg. Hej.